Jeg bliver holdt som gissel inde i Minecraft i dag. Jeg er omringet af laser og vagter, og jeg ved ikke hvad. Og jeg skal simpelthen prøve at flygte som gissel. Men hvad jeg ikke ved, det er, at Natasha, min kæreste, altså også er blevet taget som gissel. Og hende skal vi nok også lige redde. I skal virkelig glæde til den her video, for den er sindssygt spændende. Men det vi lige starter med at lige sige, at vi altså lige har lanceret det her Dudex Minecraft svær. Det er et virkelig, virkelig cool svær, så hvis man vil selv have sådan et Dudex Minecraft svær, sæt altså ind på min merchandise hjemmeside. Der er link øverst ned i beskrivelsen. På nuværende tidspunkt aner jeg ikke, om de er udsolgt. Hvis de er det, så har man altså været for sent på den. Hvis du ikke vil være for sent på den, så er det altså med at skynde dig. Det vil jeg simpelthen bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her video. Venner, det her, det er virkelig ikke godt. Prøv lige at se, hvor jeg sidder. Jeg sidder lige nu i midten af en gidselsituation. Jeg er gidsel, jeg er blevet taget til fange, og... Ja, okay, det kan godt være, at jeg rådede en bank sammen med min kæreste Natasha, men... Altså, det kan da ikke være rigtigt, at jeg skal blive taget som gidsel. Det kan virkelig ikke være rigtigt, det her. Jeg bliver simpelthen nødt til at flygte fra det her scenarie. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre det, men vi bliver nødt fast til en stol, ser du til. Vi kan ikke rigtig gøre noget, ligesom for at komme væk herfra. Okay, og det er midt ude i skoven, det her ser ud til. Kan vide, hvor vi er lige nu? Altså, jeg ved ikke, det ser ud til, at det er sådan et rimelig stort hus, det her. Hvad er der dernede? Er der noget dernede? Kan jeg komme derned? Okay, så jeg skal på en eller anden måde få taget de her vagter ud, eller et eller andet. Der er ikke rigtig noget, jeg har, eller noget som helst. Jeg har en kniv! Okay, jeg har simpelthen en kniv. Vil det så sige, at jeg kan skære mig fri på en eller anden måde, og så, jeg ved ikke, om det virker. Nå, jeg skal måske venstreklik. Oh, ja, yeah. Oh, okay, så jeg skal, okay, jeg er fri nu, jeg skal simpelthen lige have nakket dem her, tror jeg. Så, ja, I kan godt lige smutte, kan I? Okay, sådan der, jeg ved ikke lige, hvorfor de skyder mig, men det er fair nok, jeg skal simpelthen ikke blande mig i det. Okay, vi skal ikke lige dø, det skal vi virkelig ikke. Sådan der, og go, kom så, og ja, okay, vi er simpelthen frie, vi er frie lige nu. Okay, vi skal finde ud af, hvad vi gør. Vi har nogle laser her. Hvordan kommer jeg ud af den her dør? Hvordan kommer det kræver en kode. Nej, det kræver en kode. Hvordan får jeg en kode? Jeg ved ikke lige, er der noget et eller andet sted? Eller sådan noget, der må der være en kode et eller andet sted. Hallo? Hej, har du en kode? Undskyld, kamera? Hallo? Åh, nej, vent, det er kamera. Det betyder måske, at der kommer vagter meget snart. Jeg tror, vi skal skynde os rigtig, rigtig meget. Jeg skal også have fundet ud af, hvor Natasha er. Vi skal virkelig have fundet ud af, hvor Natasha er. Hvad har vi her? Der er også nogle laser og alt muligt. Oh, hvad er det der? Jeg kan kigge ud her og sætte ud til. Det kan være, vi kan læse en kode sådan på afstand. Hvad er det der for noget? Der ser ud til at være nogle kanoner eller et eller andet derovre. Det skal jeg ikke lige komme i nærheden af. Jeg tror lidt, at vi skal have fundet en kode, men jeg ved ikke hvordan. Åh, venner, prøv lige at se, hvad jeg spotter hernede bag ved de her laser. Der ser ud til at være noget her. Og hvad er der her i? Der er mad. Ja tak, og hvad er det her? Book and Quill. Okay, vi skal lige hurtigt spise noget her. Hvad må der inde i den her Book and Quill? Kan det måske, altså hvis de er rigtig dumme, ikke? Så lige der koden der. Men altså, ja, nu må vi prøve at se, er det koden? Okay, det er simpelthen koden. Okay, så koden det er 123. Det er godt nok det dårligste security, jeg nogensinde har oplevet, tror jeg. 123, enter. Det virker, at det... Kan jeg så åbne alle det? Okay, jeg kan åbne alle det. Åh, så lukker den der. Okay, jamen vi er i hvert fald ude. Hej med jer. Hej med jer. Hej med jer. Det havde jeg ikke lige forberedt mig på. Vi løber lige hurtigt herind. Hold nu op. Så... Nej, det er ikke godt det her. Det er virkelig ikke godt. Okay, kan vi lige overleve det her? Sådan der. Og vi kommer til at dø. Nej. Ej, det er simpelthen løgn. Jamen altså, okay, så vi skal starte forfra. Jeg har mistet mine ting nu, så vi skal altså ud igen. Til gengæld kender vi godt koden den her gang. 1, 2, 3. Sådan der. Okay, lad os prøve at se. Vi løber herind igennem, og så skal vi lige hurtigt have vores ting. Ja tak, og oh, here we go. Okay, nice. Jamen, har de mange liv, dem her? Hej med jer. Kan vi lige få jer nakket den her gang? Jeg vil gerne lige... Jeg har en idé. Det er genialt det her. Det er seriøst genialt. Hvorfor gjorde jeg ikke det noget før? Okay, det her det er seriøst virkelig, virkelig godt. Okay, kan jeg få dem nakket? Der var en, der døde der. Nice. Og du må også gerne lige dø. Sådan der. Ja tak. Og dig den sidste. Okay, thank god, man. Okay, vi kunne virkelig godt bruge noget armor eller et eller andet. Lad os se, hvad har vi inde i det her? Er det en eller anden form for bad eller sådan noget? Det ligner lidt et bad. Okay, det ligner lidt bad. Hvad er det her herinde? Åh, oh, gammel mand. Gå ud med det her. Hvad? Gå ud med dig. Det her er min sauna. Ah, undskyld. Vent, der er en chest her. Der er noget armor her i. Okay, det ser jeg lige sådan der. Det er... hold op. Jeg ser da vildt ud. Nå, vi skal nok gå ud nu. Sorry, gammel mand. Det må du meget undskylde. Okay, hvad har vi ellers? Der må være noget andet også. Altså, jeg skal have... Jeg har et våben nu. Jeg har noget armor. Men er der ikke et eller andet andet, som kan hjælpe os på en eller anden måde? Der må der være et eller andet. Er der noget i håndvasken? Der er ikke noget i håndvasken. Okay, hvad har vi ellers? Der er et toilet her. Der er en knap. Vi har fået et nyt svær. Iron Redstone Sword. Okay, det er meget bedre, er det ikke det? Ej, det er ikke meget bedre, men det ser sejt ud. Prøv lige at se, hvor sej jeg ser ud lige nu. Det her, det ser mega cool ud. Damn. Okay, det her, det ser vanvittigt ud jo. Okay, lad os se. Hvad har vi ellers? Der er en knap mere. Kommer der noget? Jeg fik speed. Okay, så der fik jeg simpelthen... der er en rest her. Vent, kan jeg bruge den her rest til noget, eller hvad? Okay, jeg har mistet min speed igen. Okay, det er... jamen, fedt. Der er sådan noget der. Det er også en rest. Okay, det ved jeg ikke helt, om jeg kan bruge til noget. Der er noget her. Hvad er det her? Map.
Okay, vi har fundet et map, eller hvad? Okay, vent. Hvor sidder Natasha henne? Hvis jeg sad helt oppe i det der brune noget heroppe, så kan det være, at Natasha sidder nede i det andet brune derovre. Vi bliver nødt til at prøve at komme derover på en eller anden måde. Så vi skal over i venstre side, men jeg ved ikke lige hvordan. Det kan være, at vi bare kan gå ud, og så... Jeg ved det ikke helt. Men vi har i hvert fald et kort, det er selvfølgelig super godt. Jeg ved ikke, er der mere herinde? Er der, der er noget inde bag fladet, er der ikke? Nej, det er der heller ikke. Jeg ved ikke helt, om vi kan gøre så meget mere her. Er der mere i det her? Er der ikke mere i toilettet heller? Der er heller ikke... Får jeg speed igen, hvis jeg trykker her? Nej, det gør jeg ikke, eller hvad? Jeg får ikke speed. Okay, så det er kun, det er sådan en engang speed. Okay, jamen cool. Jeg ved ikke, om der er mere herinde, så jeg tror bare, vi løber ud igen. Og så var der flere vagter. Der er lige to vagter mere. Okay, dem nakker jeg altså også lige. Det her armor, det er meget federe på. Altså, det er jeg fan af. Det er mega cool at have noget armor. Sådan der, væk med jer. Okay, lad os se. Hvilken vej skal vi? Vi kan løbe den her vej. Og der ser ud til at være... Oh, der er laser og sådan noget. Hvad er det her for nogen? Det er kanoner, eller hvad? Men de ser ikke rigtig ud til at skyde efter mig, eller hvad? Jeg ved ikke helt. Jeg tør ikke rigtig at gå der igennem. Det kan være, at de begynder at skyde, når jeg kommer igennem laserne. Det tror jeg ikke rigtig, jeg skal nyde noget af. Hold da op, der er også mange kanoner herovre. Det skal vi heller ikke nyde noget af. Der er en skov her. Hvad er det der dernede? Okay, det ved jeg ikke lige, hvad jeg er. Men der er en skov, og det ser ud til... Kan vi kravle op igennem taget, eller et eller andet? Vi skal jo sådan set ud på en eller anden måde. Kan jeg komme ud her? Nej, ikke rigtigt. Der er også lidt langt ned. Okay, prøv her. Vi prøver at løbe ned ad trappen. Vi skal sådan lidt nedad, nemlig. Det bliver vi lidt nødt til. Der er flere vagter. Okay, vi heldigvis så har vi sådan rimelig godt. Hold op, der er mange vagter hernede. Okay, vi nakker lige de her vagter. Sådan der. Hallo, kan du lige dø? Sådan der. Vagt, væk med dig. Ja, tak. Okay, hvad har vi det her? Der er der akvarie. Okay, det er meget cute. Der er simpelthen akvarie. Der er flere sådan nogle laser her, eller hvad? Ja, og kanoner også. Okay, altså vi bliver nødt til at finde Natasha. Hvor er vi? Vi begiver os hen af lige nu. Vi er over i den forkerte side. Nej, vi skal over til den anden side. Okay, vi bliver nødt til at komme derover. Så vi skal lige have nakket alle de her vagter. Kan du så dø? Kan du så lige... ja, sådan der. Der er godt nok mange her, vil jeg bare lige sige. Bum, sådan der. Og de skader altså også lidt. Jeg ved ikke, de har sådan nogle skyder, men de vælger ikke at skyde med dem. Er det ikke lidt mærkeligt? Altså, hvorfor er det, de har en skyder, men ikke skyder med den? Det er lidt weird. Okay, kan vi løbe den der vej? Eller skal vi... Der er også en vej nedad her. Okay. Jeg ved ikke helt, hvor vi sådan skal hen, men vi skal over... Nå, jeg ved lidt. Vi skal over til... Vent, kunne jeg højreklikke med mit svær? Det er når jeg højreklikker med sværet, jeg får speed. Okay, nå. Jamen, i hvert fald, vi skal jo sådan set over på den anden side. Vi skal teknisk set... ved det her. Udgang! Vent, jeg er sluppet løs! Jeg er fri! Nej, vi skal stadig redde Natasha. Vi bliver nødt til at redde Natasha. Vi kan ikke slippe løs endnu. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvor at Natasha hun er henne. Der er nogle flere laser der. Hvad står der her? Natashas fangerum! Okay, så det er den her vej. Ser du til? Okay, så vi kan vælge mellem udgangen eller Natashas fangerum. Ja, vi bliver nødt til at... Altså... Ej, ved I hvad? Vi redder Natasha. Det er det, vi gør, fordi vi er et rigtigt mandfolk. Vi er sådan nogle, der passer på vores kærester, og man bliver nødt til at redde dem i en kvinde i nød, ikke? Altså, det bliver vi nødt til. Så nu skal vi simpelthen have fundet Natasha. Lad os lige prøve at se. Hvor kan vi løbe hen? Hvad er det her? Det er bogreoler. Der er sindssygt her. Jeg tror, at de ikke har set mig, siden de kigger den anden vej. Men ja, vi sniger os lige rundt om dem der. Det tror jeg godt lige, vi kan. Okay, der er flere der. Det skal vi heller ikke nyde noget af. Okay, der er en trappe op her. Er det her vejen op til Natashas sted, hvor hun sidder måske? Jeg ved ikke helt, om det her er vejen. Det kan også... Okay, det går også ned. Vi kan ikke komme den vej, kan vi? Nej, det kan vi ikke. Der er også dentries. Okay, lad os prøve lige at rende nedad. Det kan være... Men jeg sad oppe. Det kan også være... Okay, det må enten være op eller ned. Det er i hvert fald to veje, vi kan gå. Hvad er det her for et sted nu? Det ligner et køkken, eller sådan et eller andet form for køkken, ser det ud til. Vi kan også løbe den der vej. Okay, jeg begynder at være lidt forvirret over, hvor det er, vi er henne lige nu. Lad os lige prøve at se. Vi er her. Så det er i hvert fald ikke den her vej. Det er inde i det her rum her, et eller andet sted, højst sandsynligt. Be careful. Ja, det vil jeg da også være. Jeg er der, careful. Det er der 100%. Nå, i hvert fald, vi skal altså have fundet Natasha. Det kan ikke være rigtigt, det her. Det begynder at ligne det lidt. Der, altså, de har lukket hende med is, ser det ud til. Og det vil i hvert fald være noget, Natasha hun faldt for. Og der er også gode farver her. Altså, Natasha hun kan godt lide sådan nogle her farver her. Så det er lige hende. Og så er der klaver. Og der er sindssygt den vej. Den vej skal væk. Hvad er det her? Det går ned igen. Altså, det kan da godt være, hun sidder helt nede i en eller anden kælder. Altså, ej, det håber jeg da ikke for hende. Altså, det vil da ikke være særlig godt. Så skal vi virkelig redde hende. Vi skal virkelig redde Natasha nu. Hvad er det her nu? Nu kommer vi over til der, hvor jeg sad jo. Hvad er det her? Nej, det er ikke her. Okay, så jeg sad deroppe, ikke? Der er min stol. Så hun er i hvert fald ikke i den her afdeling. Og der kan jeg komme op til mit sted igen. Og det her, det er... jamen, så begynder vi at komme for langt væk, gør vi ikke det? Jo, det, altså, det, jeg tror simpelthen ikke det her. Vi bliver nødt til, altså, det må næsten være op ad trappen derovre af en eller anden art. Altså, vi bliver nødt til lige at prøve at undersøge det. Det burde altså være deroppe. Det tror jeg virkelig. Altså, mit instinkt fortæller mig, at det er den vej. Hvad er det her? Vi kan også bare slippe ud her. Vi kan bare smadre det her. Der er ikke så langt et drop her. Nej, ved I hvad? Altså, vi skal simpelthen have fundet Natasha. Altså, vi, det må næsten... kan vi se, hvis der er noget her? Kan vi se noget op her?
Nej, der er en etage mere deroppe, men der tror jeg allerede, vi har været. Det var deroppe, vi kom fra. Men der er en etage, hvor vi kravler helt op i toppen. Så vi prøver lige at kravle helt op og se, om der er noget deroppe. Det må næsten være deroppe. Altså, jeg ved ikke, hvor det ellers er, at de holder hende fanget. Men det må bare være deroppe. Altså, lad os prøve at se. Hvad har vi heroppe? Vi har... Der er en chest heroppe. Og så er der... Okay, vi er helt oppe på taget, ser det ud til. Men der er en chest, og det er med en kode. Okay, så det er en chest med en kode igen. Altså, kan jeg vide, om ikke koden, det bare er det samme som dørene? 1, 2, 3. Det er det simpelthen. Okay, jamen det... Altså, de er virkelig, virkelig dårlige til at skrive koder. Hvad er det, vi har her? Vi har TNT. TNT og vand og en flinten steel. Så det vil sige, at vi kan springe TNT. Og waterbucket kan vi bruge til et eller andet andet. Det ved jeg ikke helt. Hun er derovre jo! Hun... Oh my god! Okay, hun er herovre! Vent, der er laser, så vi kan ikke komme igennem! Oh nej, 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 nej! Okay, så vi skal have reddet Natasha! Hvordan kommer vi derind og... Oh... Ja, ved I hvad? Jeg tror ikke engang, vi behøver flinten stil. Kan man ikke bare aktivere det sådan? Nej, vent... Okay, vi skal bruge flinten stil. Okay, jamen vi springer det her og håber på, at det bliver eksploderet! Virker det? Ja, vi kan komme igennem! Vi kan komme igennem! Vi skal bare lige passe på ikke at falde ned! Hej Natasha! Hej lige halløj! Hej med dig! Tak for at redde mig! Flygtig, mens du kan! Jamen, vi skal da også have dig ud, Natasha. Okay, vi ved hvad, vi skal altså også lige have Natasha ud, så jeg tror, det vi kan gøre, det er, at vi bruger vandspanden her, ikke også? Og så sætter vi den sådan der, fordi så kan du simpelthen komme ned den vej der. Så værsgo, Natasha, du har simpelthen en flugtvej. Jeg skynder mig simpelthen bare ud nu, jeg skal ned til udgangen. Og jamen, altså, vi skal virkelig, virkelig være hurtige. Lad os skynde os derned, Det var den her vej, og så hele vejen tilbage. Og jeg ved ikke, om der er flere vagter, vi skal altså lige have nakket nu. Nå nej, det er der ikke, fordi vi kender flugtvejen. Vi skal bare ned ad trappen her, og så ud af udgangen. Og så er vi frie, venner. Vi er simpelthen frie. Jeg håber virkelig ikke, vi bliver fanget til allersidst eller et eller andet. Det vil virkelig ikke være godt. Okay, vi er frie. Lad os bare løbe ud i skoven. Vi skal ikke blive fanget. Okay, lad os skynde os afsted. Oh, hvad er det her? Er det Natasha, der står derom? Jeg synes, det ligner Natasha. Det er Natasha. Hun står herom. Hej, Natasha. Du er simpelthen kommet ud i god behold. Det er også godt, vi kom væk derfra. Nu skal vi bare hjem og have det godt igen. Det skal vi nemlig. Så lad os skynde os tilbage. Og ja, i hvert fald, venner, jeg vil sige tusind tak, fordi I er med på den her video. Jeg håber virkelig, jeg nytter den. Hvis jeg har, så smid gerne like og subscribe til kanalen, hvis I er nye. Jeg kan ikke komme ud. Hjælp. Og så ses vi bare igen med næste video eller på næste livestream. Hej hej.